Sensor.
Endelig kom den frem. Den rejste et par gange, bukken. Og jeg kunne ikke... Jeg havde et splitsekund, hvor den lige passerede en åbning. Der lod jeg skuddet gå. Og den er helt klart ramt. Jeg kunne se, den lagde sig ikke på stedet, men den sprang afsted, og det var helt tydeligt den måde, den løb på, at den er ramt. Og jeg tror, den ligger forendt ikke ret langt derfra, for jeg kunne se den løbe ind i den åbne skovbund. Ja, og Indy, du vil gerne med. Skal du ud og lede? Skal du ud og søge? Ah, Indy, her. Se, jeg tager lige den her ind. Du er syg. Ja, du er så dygtig. En stor træstup inde i skoven herinde. Og der kunne jeg se den løb. Den sprang den vej ind. Så nu er jeg spændt på, om Indy han kan finde færden af den. Han har også bare været tålmodig. Han ligget stille rigtig længe.
tror jeg, han snart kommer ind, hvor han begynder at få færdigt. Jeg har ikke engang nået at finde noget svejs endnu. Men jeg tror... Er den der, Indy? Er den der? Hvad? Ja. Åh, oh, jo godt, ja. Åh, oh, hvor er du dygtig. Hvor er du dygtig. Ja, hvor er du dygtig. Der var den jo. Der var den jo. Du er god, Indy. Ej, men prøv at se, det er jo en fin seks ender. Helt reelt stor. Ja, den er fin, den her. Og så på den 16. maj. I ligger forendt her i... ja... I ramsløgene. Se. Den her, den er kommet den her vej. Se en gang. Endelig har fået ros. Han var bare dygtig til at finde den her buk. Og nu skal jeg i gang med at have den brækket. Og hjem og have parteret og på køl. Fordi at, som I kan se her, fluerne, de er allerede over den. Så men sikke en fantastisk start på bukkejagten her. De her ramsløg. Åh. Det dufter af madlavning. Og prøv at høre. Ja, der ligger bare så mange lækre måltider. Jeg tror, den her... Hvor de sværmer, de skyflyver her, hva'? Jeg var først hjemme fra arbejde 11:15-12 i går, og vækkeuret ringede lidt over 3. Så jeg må indrømme, jeg kæmpede en kamp for at holde mig vågen op i stien. Og jeg tror også, jeg har blundet lidt en gang imellem. Heldigvis så vågnede jeg, da bukken rejste sig derude. Så nu skal vi have brækket den. Skuddet sidder egentlig en lille smule mere bagligt, end jeg godt ville have haft. Men den må godt have siddet her. Men den var også på vej fremad i det jeg skyder. Men sidder jo okay. Dobbelt lungeskud her. Vi har brystkassen her. Så den sidder selvfølgelig inden for det, den skal. Men... Ja, ja. Den løb lige lidt. Og det gør de jo en gang imellem. Men godt, at jeg kunne heldigvis se, i det jeg havde sluppet skuddet, og jeg kunne se den løb, der kunne jeg følge den ind i skoven. Og jeg kunne se, at den kommer ud af det tætte krat der, hvor jeg kan se hele kroppen på den. Der kan jeg se den måde, den løber på, at den er ramt. Og så... kan jeg faktisk se, at den slår en kolbøt og, eller snubler eller et eller andet ned, og så kan jeg ikke se den længere. Så jeg var ret overbevist om, at den lå forendt, og hvad er den løbet 50 meter. Det er jo 3 sekunder, vi snakker om. Så lå den der. Så hyha. Godt, vi ikke skulle til at have svejshuden alt muligt på inde i det tætte her. Så er jeg rigtig glad for at have Indy med i dag. Fordi at inden jeg overhovedet havde fundet svejs fra
fra bukken. Jeg begyndte sådan at nærme mig det sted, hvor jeg tænkte, det er cirka her, den er løbet ud af det tætte. Og der gik jeg og kiggede efter Schweiz, og så kunne jeg se, Indy han stod allerede lovret derhenne. Så sådan en hund er bare guld værd. Åh, ja. Godt. Fantastisk.